den er jeg sikker på, at I får rigtig stor fornøjelse ud af. Tak for indsatsen, Henrik, og rigtig god fornøjelse med 17 til jer alle sammen. Disse år, så tipper vi snoren, og endnu en gang hjertet til lykke med det initiativ her. Vi har, som jeg nævnte før, glædet os rigtig meget i visionsgruppen til den her dag. Vi har i halvandet år arbejdet på det her projekt. Følgende bidragsyder har medvirket til, at vi kan stå her i dag og inde i aktivitetsområdet. Nordea-fonden, Lokal- og Anlægsfonden, Nordlys, Landdistriktsrådet i Ringkøbing Skjern Kommune, Trolltekt. Hermed så er aktivitetsområdet erklæret for åbent. Hvad for noget? Okay.